Hos Djurs Solvarme er der blevet produceret solvarmeanlæg siden 1989. Det er med årene blevet til godt 10.000 solfangere, som alle er bygget op fra bunden på værkstedet i Langkastrup ved Assentoft. Indehaver Per Elklit viser her, hvordan en solfanger bliver til. Allerførst samles selve kassen, og dernæst. Nu sætter vi stænger i på tværs til at holde langsiderne sammen, og til at holde polycarbonat-dæklaget op fra selve absorberen, der kommer i om lidt. Nu bliver kassen så isoleret. Starter med at isolere siderne, og så bagefter lægger jeg bunden i. Det er jo for, at der ikke skal smutte så meget varme bagud af kassen. Det er ret nok, at der ikke er noget alt for mange muligheder for, at det kan suge ud varmen. Jo tættere det ligger isoleringen, jo bedre er det jo da. Dernæst sættes den såkaldte absorber i, og den består af 24 meter meget tynde rør, der kan rumme 1,3 liter væske. Nogle solfangere består af meget tykke rør og kan indeholde 4-5 liter væske, men smalle rør og så lidt væske som muligt gør, at systemet hurtigere slår i gang. Det er også vigtigt, at man ikke har alt for stor mellemrum mellem absorber og dæklag. Der er nogle fysiske ting omkring det, man skal overholde. Kommer man via luftmellemrummet for stort derinde, jamen, så får man jo også mindre ud af sin solfanger. Og så er det lige ved at være i, så kontrollerer jeg lige, at flapperne herinde, de ikke stikker alt for højt op og heller ikke alt for langt ned. Absorberen fæstnes, og dernæst lægges dækpladen på, som er en polycarbonatplade med stor isoleringsevne. Så endestykket, der ryger på, og så skal det jo bare skrues fast bagefter, ligesom sideprofilerne blev. Til sidst tæppes en såkaldt gummilæbe ind og fastgøres hele vejen rundt for at holde solfangeren tæt. Per Elklit bruger i høj grad lokale underleverandører, som blandt andet leverer varmtvandsbeholderne, styringssystemerne og isoleringskasserne til varmevekslerne. Til sidst påsættes der beskyttende pap på solfangerne og... Sådan, så må fragtmanden gerne komme og hente den.